Halløjsa. Velkommen til info nummer 2. Ja, jeg har nok lagt mærke til, at der ikke er kommet video ud her på lån, og det er simpelthen fordi min computer har været nede, og nu er den blevet sat op igen. Og jeg har tænkt mig at lave episoder i Unturned. Den jeg lægger ud her lige om lidt, den bliver rigtig dårlig i grafikken, og jeg prøver at få det sat op. Og det er sgu en lortevideo, men jeg vil faktisk bare fortælle jer, hvad grunden til, at min computer gik ned. Jeg prøvede at købe en server fra et forkert host, og så gik min computer ned. Dagen efter får jeg ved, at min vens computer også går ned. Og så finder jeg, at det ikke er serveren. Så finder jeg simpelthen ud af, hvordan jeg nulstiller hele computeren. Da jeg får nulstillet hele computeren, så virker den igen. Og derfor har det taget så lang tid at finde ud af det. Og det må I sgu undskylde, men der kommer igen. Det synes jeg bare lige I burde vide. Og så vil jeg gerne sige, hygge jer. Ha' det godt derude. Hej. Moin.